Og velkommen til første afsnit af Bro Show. Det er det. Ja, det her. Det er lidt en introvideo det her til hvad vi vil lave. Ja, vi kommer til at lave challenges og ask me's og talkshows for den sags skyld. Det er lidt det her handler om, men selvfølgelig vil vi også lave alt det andet. Ja. Så vi skriver nogle dage før, for eksempel før vi laver en livestream, talkshow, så I ved, hvornår det er. Ja, vi får i hvert fald nogle gæster ind, som vi kan tale med, og sådan. Ja. Ja. Iskøl. Men det her, det er også bare en intro-video til vores kanal, Bro Show. Så, ja. Så husk at følge os på Instagram og Snapchat, og subscribe på vores kanal. Det er meget vigtigt. Ja. Ja, det er alt, som står nede i beskrivelsesboksen. Og I ved, hvordan man subscriber og det. Så, hej hej!